Så skal vi dykke ned i noget så interessant som et lovforslag til ændring af ældreloven. Nu tænker du måske, hvad en ændring af ældreloven har at gøre på en videoplatform om digital compliance. Det kan jeg sagtens forstå, men det handler ikke overraskende om AI. Det er vigtigt at understrege, at der altså ikke er tale om et lovforslag, som formelt set er fremsat i Folketinget nu. Det er sendt i høring frem til den 19. december 2025, og det giver os en ret god idé om, hvordan de nødvendige supplerende bestemmelser vedrørende udvikling og anvendelse af AI, de kommer til at se ud fremadrettet. Lad os starte med lidt baggrund om, hvorfor det er nødvendigt at revidere ældreloven i forhold til udvikling og anvendelse af kunstig intelligens, og som det står i lovforslaget, og lignende digitale løsninger i ældreplejen. Det overordnede formål med lovforslaget, det er at etablere en klar og tydelig hjemmel i dansk ret til, at kommunerne inden for rammerne af GDPR lovligt kan udvikle og anvende AI. Altså en løsning på de hjemmelsudfordringer, som mange kommuner står over for lige nu i forhold til brug af personoplysninger til udvikling og brug af AI. Lovforslaget er egentlig ret basalt. Det er hensigten, at der skal indsættes et nyt kapitel 11a i ældreloven med overskriften udvikling og anvendelse af kunstig intelligens og lignende digitale løsninger og behandling af personoplysninger i forbindelse hermed. Det er ikke særlig mundret, men det er altså det går ud på. Lovændringen er 2 bemyndigelsesbestemmelser, som for det første giver ældreministeren mulighed for at fastsætte regler for udvikling og anvendelse af kunstig intelligens eller lignende digitale løsninger, når det er nødvendigt af hensyn til udførelse af en opgave i medfør af ældreloven, og dermed altså også behandling af personoplysninger i den forbindelse. Ældreministeren får for det andet bemyndigelse til at fastsætte regler om, at helbredsoplysninger og andre fortrolige oplysninger om en patient, der er noteret i en kommunes elektroniske omsorgssystemer, det også kan bruges til udvikling og anvendelse af AI, inklusiv igen behandling af personoplysninger. Så ret beset er der ikke kun tale om regler, som berører ældrelovens anvendelsesområde, men faktisk også sundhedslovens område. Det skyldes, at kommunerne de varetager opgaver på tværs af pleje og omsorg og sundhedsfaglig behandling. Og den sidste del sker jo altså med hjemmel i sundhedsloven. Sundhedsloven indeholder allerede en bemyndigelsesbestemmelse i paragraf 42a stk. 6, som sundhedsministeren kan bruge til at fastsætte regler om autoriserede sundhedspersoners indhentning af helbredsoplysninger og andre fortrolige oplysninger i elektroniske systemer. Og den kan jo passende bruges i relation til ændringen af sundhedsloven. Det er planen, at loven skal finde anvendelse fra 1. juli 2026. Det fremgår af lovforslaget, at det er Ældreministeriets vurdering, at AI har stort potentiale i forhold til forebyggende indsatser på ældreområdet. For eksempel beslutningsstøtteværktøjer til tidlig opsporing af de borgere, der har behov for yderligere støtte og omsorg i hjemmeplejen, eller andre ydelser i den forbindelse. Konkret kan der blandt andet være tale om at forebygge faldulykker i den ældres eget hjem, forudsige den ældres behov for genoptræning eller at identificere borgere med risiko for genindlæggelse efter behandling på hospitalet. Ældreministeriet de vurderer også, at AI kan være med til at effektivisere sagsbehandling, administration og dokumentation, så medarbejderne kan få mere tid til borgernære opgaver og bruge mindre tid på administrative opgaver. Her er tale til tekst og tekst til tale løsninger centrale AI-muligheder. Ældreministeriet understreger også i den forbindelse, at det samtidig er afgørende, at AI anvendes etisk og ansvarligt. Så både borgere, pårørende og medarbejdere har tillid til, at teknologien understøtter god offentlig service på en ansvarlig måde. Det er hensigten, at den her bemyndigelse den kun kan bruges som hjemmel til behandling af personoplysninger i løsning til beslutningsstøtte, der kan indebære profilering af borgerne. Og dermed så kan bemyndigelsen altså ikke bruges til løsninger, som kan træffe automatiske afgørelser. Det understreger specifikt, at overholdelse af de generelle regler i GDPR og den danske databeskyttelseslov, det er en forudsætning for at arbejde med implementering af AI-løsninger efter de kommende bestemmelser i ældreloven.
Lovforslaget henviser specifikt til de grundlæggende principper i GDPR artikel 5 og gennemførelse af passende tekniske og organisatoriske foranstaltninger efter artikel 24 og 32, samt kravene til konsekvensanalyser efter GDPR artikel 35. Det samme gælder i forhold til overholdelse af de generelle forvaltningsretlige krav til offentlige IT-systemer og de almindelige regler i forvaltningsloven og de forvaltningsretlige principper. Endelig skal de relevante regler i AI-forordningen også være overholdt, og det samme gør sig gældende, når man bruger stykke 2 i bemyndigelsesbestemmelsen, hvor det i forhold til Ældreministeriets fastsættelse af specifikke regler for brug af helbredsoplysninger og andre fortrolige oplysninger fra kommunale elektroniske omsorgsjournaler, er en forudsætning, at reglerne om indhentelse af elektroniske helbredsoplysninger i sundhedsloven, de også bliver overholdt. Der er ikke nogen tvivl om, at den her kommende ændring af ældreloven kommer til at få kæmpestor betydning for anvendelse af AI på både ældrelovens og sundhedslovens område. Formuleringen af de her 2 bemyndigelsesbestemmelser, de ligger meget tæt op af den tilsvarende bemyndigelsesbestemmelse i SU-loven, som også er omtalt her på platformen. I en afgørelse fra Datatilsynet om udvikling og drift af en AI-løsning på SU-området. Den kan du selvfølgelig finde et link til her under videoen. Og derfor så kan vi måske også forvente en bekendtgørelse til ældreloven, der i sin struktur og sådan indhold kommer til at ligge meget tæt op af den AI-SU-bekendtgørelse, som vi tidligere har været inde på her på platformen. Så altså en bekendtgørelse, der konkret skal udmønte bemyndigelsen i den nye paragraf 38a, kommer sandsynligvis til at indeholde regler om anvendelsesområdet, altså beslutningsstøtte, ikke automatiske afgørelser, betingelserne for anvendelse af AI, informationskilder, hvor må dataene komme fra, opbevaring af sletning og sikkerhedsforanstaltninger. Hvis i hvert fald, at vi kigger i AI-SU-bekendtgørelsen. Vi skal naturligvis være opmærksom på, hvornår det endelige lovforslag til ændring af ældreloven bliver fremsat i Folketinget, så kommunerne opnår det længe eftertragtede supplerende retsgrundlag til udvikling og brug af AI. Når det sker, vil mange af de løsninger, der i dag blokeres af et ikke tilstrækkeligt supplerende retsgrundlag, kunne komme i drift. Lige nu er det bedste bud nok, at det bliver omkring sommerferien 2026.